på enerkajak over 10.000 meter med så mange både som 31 deltagende både. Og vi har Thor Nielsen liggende cirka midt i feltet med båd nummer 25. Vi har ham her. Vores sølvmedaljevinder fra enerkajakken på 1000 meter, nummer 8 på 500 meter. Ved de sidste verdensmesterskaber i Paris blev han nummer 22. Og så gik starten, og så gælder det om at komme frem i positionerne. Utroligt flot billede, og nogen er tabt allerede i starten, men Thor er i hvert fald med fremme. Thor Nielsen ligger ude midt i feltet, og tæt på sig har han nordmanden Knud Holman, som jo er guldvinder på, har både nummer 29, og de norske fans, de er også mødt op for at hjælpe deres landsmand til en ny guldmedalje. Og der er sølvvinderen Bonomi fra Italien, som ligger her med nummer 42, her nærmest kameraerne. Så det er et meget, meget hårdt felt. Vi har også VM-sølvvinderen fra Paris. Det er tyskeren Kai Blum med nummer 24. Han er ikke med i dette felt, men vi har i hvert fald Thor Nielsen med fremme. Det er der ikke nogen tvivl om. Så vi håber også, at han er med fremme. Og her nærmer feltet sig den første vending efter godt og vel 1000 meter, 1280 meter helt nøjagtigt. Og I kan se, at vi har Thor Nielsen liggende med fremme. Den førende båd, det er ikke forbløffende, nemlig Knud Holman fra Norge. Guldvinderen på 1000 meter. Og Thor Nielsen har igen valgt en fornuftig taktik at holde sig så tæt på nordmanden som overhovedet muligt. Og så på lige bagved Holman på ydersiden af ham, der ligger italieneren Beniamino Bonomi, sølvvinderen fra Paris og nummer 5 her ved verdensmesterskabet på 1000 meter, hvor Thor Nielsen slog ham. Så nu skal vi se, hvad der sker her oppe ved bøjen, om Thor Nielsen kommer i klemme, Bent, eller ligger han godt nok? Han ligger fint. Jeg tror, han forsvarer sin position vendingen rundt her. Ja, det gør han. Han ligger fint på Holman, og han har forsvaret sig så godt, så de andre han ikke skal vige for dem, der ligger indenfor. Det ser fint ud, det her. Rigtig fint. Her er den her billede af tyskeren Kai Blum, dobbelt guldvinder i K2 her på Bagsværd Sø, og her er det nummer 15, Roman Stitz fra Østrig, der er lige ved at tippe ud af båden, bliver skibet her ved bøjen. Jo, der er dramatik i vendingerne her på de lange distancer. Og vi nærmer os de første 2,5 kilometer, og det ser ud til, at vi har udskilt en førergruppe på en 8-9 kajakroer, og Thor Nielsen har været med fremme på den sidste strækning på 1100 meter, men nu er det nummer 32, Attila Schapo fra Slovakiet, der lægger sig i spidsen for at få en god position i vendingen. Og jeg kan også se, at nummer 36, englænderen Ivan Lawler, går op og blander sig, men kommer ind i rundingen her. Jeg håber ikke, at Thor Nielsen er blevet skibet. Lå i en dårlig position, Benser. Men Thor fik problemer lige ved indgangen i vendingen. Men jeg tror, han kommer med op, men der kommer helt klart en udskilning, så vi kommer afsted med en mindre gruppe om lidt. Men altså, det er Slovakiet, Attila Schapo, der fører foran nummer 36, Ivan Lawler, Storbritannien, nummer 29, Knud Holman, verdensmesteren, nummer 42, Bonomi fra Italien, og så er Thor Nielsen stadigvæk med. Men nu skal han ind og have en bærebølge her for at blive hængende på førergruppen, ikke sandt? Thor har fundet bærebølgen nu, og han skal bare styre lidt ind, sådan, så han kommer ind med på førergruppen. Den er god nok, den der. Han er med. Og så er vi ved den første vending nede i målområdet på den første, som afslutter den første af de 6 korte runder. Og Thor Nielsen er igen kommet med frem i spidsen. Det er stadigvæk nordmanden, verdensmesteren Knud Holman, der fører. Og uden for ham, der ligger Bonomi. Og denne gang har vi ikke Slovakiet til at være op og genere Thor Nielsen i vendingen, som var lige ved at koste ham, at han mistede førerfeltet. Førerfeltet er nu reduceret til 6-7 stykker. Men det er altså Holman foran Bonomi. Vi har Australien på yderst, vi har Thor Nielsen inderst. Vi har englænderen Lawler, og bag ved ham, der ligger så fra portugiseren José Garcia. Men det ser godt ud her, da der er roet cirka 4 kilometer.
Thor Nielsen tilbage? Hvad har Thor Nielsen tilbage? Han har ydet fabelagtigt arbejde. Det vil næsten være synd, det vil ikke alene være ærgerligt, det vil være en skam, og det vil være en hån imod Thor Nielsen, som har udført arbejde, hvis han ikke får en medalje i det her løb. Og de er altså 5 mand frem nu. Fantastisk med det sliderslæb, du har lavet det her løb. Og hvem bliver så nummer 1, og hvem bliver nummer 2? Det bliver mindst men det er Thor Nielsen, der i øjeblikket fører foran Holman. Thor Nielsen fører stadigvæk, Thor Nielsen vinder guld. Han vinder guld, Thor Nielsen. Og Holman verdensmesteren på 1000 meter på sølv. Og så kommer Slovakiet Attila ind på en bronzemedalje. Wow, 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 Thor. Mandfolkepræstation. For helvede! Skide godt, Thor. Ej, hvor er det godt, Basse, mand. Ej, hvor er det godt. Sådan. Tillykke, Thor. Thor, 1000 gange tillykke. Har du været til at tale en lille smule? Ja, ikke så meget. Tillykke. Tak. Tak skal du. Ja. Det virker også, som om I havde et okay samarbejde derude, du og Holman. Nej, der var ikke noget samarbejde. De ville ikke samarbejde. Jeg prøvede 2 gange at op med Torben Knud med, som til at samarbejde, men han ville ikke gå op og trække eller noget, han ville spare kræfter. Vi sad også og fik ondt i maven for, om du har brugt for mange kræfter, for du sled jo virkelig i det hele vejen igen. Jo, men jeg har trænet hårdt på 10 km også i den her sæson, og jeg har været i min bedste form, eller nogensinde på det lange, sådan set, ikke? Så jeg vidste godt, at jeg godt kunne gøre det, ikke? Og så var det også prestigen i at blive den sidste verdensmester på 10 km. Så den udgår her næste gang. Jamen, stort tillykke med det, og du må videre ud til festlighederne. Tak. Og sejrsceremoni i 10.000 meter enerkajak for mænd. Blandt 31 deltagere. Dansk guldmedalje til Thor Nielsen, 34 år, fra Sundby Kajakklub. Kommer ud nu her til festlig indmarchmusik. Forrest får vi bronzemedaljevinderen Attila Shapo fra Slovakiet. Bag ham kommer så store, stærke Thor Nielsen, og bagest kommer den norske verdensmester i enerkajak over 1000 meter, Knud Holman. Jo, en flot trio, og dejligt, at det er Danmark, der har manden i midten. Det er guldmedaljen, og det er jo en imponerende præstation, Thor Nielsen har lavet her i dette verdensmesterskab på Bagsværd Sø. Han har hidtil vundet 2 guldmedaljer i toerkajak med Lars Koch og en enkelt sølvmedalje på de 2 første var på maratondistancen, og på 10.000 meter har han vundet sølv i K2 sammen med Lars Koch. Han har vundet en bronzemedalje i K4 ligeledes på 10.000 meter, men her det er hans første individuelle guldmedalje, som han i går startede med at få sin første individuelle sølvmedalje ved et verdensmesterskab. Og igen har vi den danske formand for Dansk Kano Kajakforbund, Jørgen Kronberg, med fremme til at oprække medaljerne. Og det synes jeg er fuldt fortjent. En belønning til Kronberg for et vellykket VM-arrangement, som han har stået i spidsen for. Et arrangement, vi overtog på afbud fra Sverige. Og her en jublende glad Thor Nielsen. Flot, flot præstation har han lavet. Nummer 8 i enerkajak på 500 meter, så sølvmedalje på enerkajak 1000 meter i går, og så i dag
guldmedalje på 10.000 meter enerkajak. En disciplin, han ved sidste verdensmesterskab sluttede på en 22. plads i. Ja, han... Og så en lige så populær Knut Holman fra Norge, verdensmester på enerkajak over 1.000 meter. Og det var Thor Nielsen, der tog slæbet, og på tredjepladsen kommer fra Slovakiet Attila Szabo. Her ved verdensmesterskaberne på bagsvær blev han nummer 5 i enerkajak over 500 meter. Så de har været fremme i finalerne, disse 3 gutter. Men man skal ikke glemme, at den, der tog det store slæb i 10.000 meteren, det var Thor Nielsen, som har fået over guldmedaljen, og her får en buket blomster købet. Ja, han kan næsten ikke få for meget for den flotte præstation, han har lavet til os i dag. Gjorde hele VM kano og kajak på Bagsværd Sø til en stor jubelfest, strålende sportslig triumf, helt bestemt for dansk kano og kajak. Og han er en veteran med sine 34 år, og nu får vi den danske nationalmelodi. Glad, men også rørt verdensmester, men en fortjent guldmedalje til Thor Nielsen, og en af de helt store triumfer her på disse verdensmesterskaber. Der kan ikke sættes rang på de danske guldmedaljer her på Bagsværd Sø. De er flotte alle sammen.